God dag, de dejlige individer. Velkommen til. Mit navn er Rokvi, og i dag der vil jeg fortælle dig en af mine tanker. Jeg vidste faktisk ikke, hvordan jeg ville optage den her video, og jeg er lige løbet ind i et pindsvin lige herovre, som nok kommer og joiner lige om lidt. Men jeg ved ikke rigtigt, jeg har begrænset tid, da jeg skal over hente min søn. Der går også nogle folk og sådan nogle ting, så jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvordan den her kommer til at gå. Min tanke er, hvorfor forbinder folk hypnose med et lommeur? Kan man bruge et lommeur til at hypnotisere? Og hvis man kan, hvorfor ser man så aldrig nogen hypnotisører gøre det længere? Alt det og svaret på meget mere får du i denne her video. Er det pindsvinet? En af de første ting, folk de tænker, når de hører hypnose, det er et lommeur. Men hvorfor egentlig? Det kan have noget at gøre med, at alle de film, som Hollywood de sprøjtede ud i 20'erne, 30'erne, 40'erne og 50'erne, de alle sammen indebar en mand med en kappe, som stod mystisk med et lommeur, svingede det fra side til side, mens han lavede fakter. Det skabte ligesom et image af hypnotisøren, fordi når noget bliver genbrugt igen og igen i alle film, i alle historier, så skaber det et image af hypnotisøren. Og der var også nogle hypnotisører, der ligesom tog det til sig og sagde, så er jeg the mystical mesmer man. Og det er der nogen, der gør stadig også. Og så er der nogle andre, som prøver at komme så langt væk fra det billede, som Hollywood har portrætteret. Ikke fordi, at det ikke... Altså, problemet er faktisk lidt, at det har rod i noget rigtigt. Man kan bruge et ur til at hypnotisere med. Man kan også bruge en vandflaske og en gren og en pind, som er det samme. Eller en ring, eller hvad som helst. Det er fuldstændig irrelevant, hvad du bruger. Det har ikke noget med objektet at gøre. Det har noget med at gøre, det er, at hypnotisøren får vedkommende til at fokusere på noget. Ja, det er det. Fordi når hypnotisøren får deres fokus, og underbevidstheden begynder at følge med automatisk, så kan man begynde at få folk til at forestille sig ting. Jeg er overbevist om, at grunden til, at man ikke ser det her særlig meget længere, det er i virkeligheden fordi, at... Jeg tror, pindsvinet kommer nu. Pindsvin cam, go! Hej, pindsvin. Det er min nye ven. Nu ved jeg ikke lige, hvor jeg kom fra, men alle myter og fordomme. Hold lige kæft. Tak. På grund af mit pindsvin-cam, der ved jeg, nu aner jeg ikke, hvor jeg kom fra. Og der er også en pisse irriterende fugl, der sidder og larmer. På grund af alle fordomme og alle myter har rod i et eller andet rigtigt. Ellers er det ikke rigtig troværdigt, hvis der ikke er et eller andet ægte over det, så er der ikke noget i det. Så derfor så er de blevet nødt til at tage rod i noget ægte. Det er selvfølgelig ikke uret, eller objektet, eller ringen, eller pinden, der gør noget som helst i virkeligheden. Hvis der ikke er en til at give det en mening, få folk til at forestille sig noget imens, det er i virkeligheden det, hypnotisøren siger, som er altafgørende. Det her, det er mere en gimmick eller en prop, som hypnotisør brugte. Jeg tror, grunden til, at det ikke bliver brugt, tror jeg også lige, at jeg fik nævnt hurtigt før. Det er fordi, at hvis folk ser det her, så har de automatisk en masse fordomme, myter og forestillinger i hovedet. Det kan faktisk fjerne fokus fra den fokus, hypnotisøren prøver at få dig til at få. Derudover så er der rigtig, rigtig få, der synes, det er originalt at stjæle noget, der blev fundet på i 20'erne. Så der er mange af os, der faktisk bare prøver at finde vores egne veje. Der er nogen, der kopierer andre, der er nogen, der stadig går tilbage til retro og laver retro-shows og sådan nogle ting. Det er også super fedt. Steampunk-shows, hypnose-shows findes der også. Der er alt muligt. Og jeg skal ikke rynke på næsen over noget af det. Jeg siger bare, grunden til, at det her ikke bliver set super meget
i 2018, er fordi det blev set super meget i 1920. 1910 tror jeg faktisk allerede. Lad os sige 1920, som min fakta er korrekte. I virkeligheden har det her intet med hypnosen at gøre. En hypnotisør kan gøre præcis det samme uden uret. Men i 1910 og 20, der gik mange fine mænd med et hypnoseur. Og derfor så gav det mening, og de sagde, tag den her, og derudover sendte en skidegod prop til Hollywood. Det er noget visuelt, og det er også derfor, at de altid har stået sådan, kig på uret. Og det eneste, det har med at gøre, det er, kig på hvad som helst. Om det er uret, om det er væggen, om det er hvad som helst, så virker det lige så godt. Så det er pisse upraktisk at gå med, når man har ur i telefonen også. Men det er sgu da pisse irriterende. Hollywood har nu taget den her seje gimmick, den her seje måde at få folk i hypnose på. Det kan jeg ikke, uden folk de tænker, boogie. Og det har skabt lidt forhindringer for os hypnotisører, men så må vi finde på nye måder, så må vi finde på nye metoder at gøre det på. Og det der, jeg synes, det er interessant at gå ud og sige, kan det her bruges? Kan det bruges? Svaret er selvfølgelig ja. Man kan godt bruge det til at hypnotisere folk. Man kan ikke få folk til at blive hypnotiseret bare med uret. Det her vil gøre absolut ingenting. Du vil måske falde i den her dagdrømmende tilstand og hovede det ud af den igen. Det vil være det, hvis du fokuserede på den. Så Hollywood fuckede dig op for Rockvi i 2018, og det skal jeg da ikke... Det er da heller ikke fornærmet over. Det er da ikke mig, der er gået ud over kun. Så der er der mange andre, der også synes, det er super irriterende. Men lad mig lige høre. Hvad tænker du på, når du hører hypnose? Hvad er det første, du tænker på? Skriv det i kommentarfeltet og skriv, hvorfor at det var din første tanke. Eller hvorfor tror du, det var din første tanke? Tryk på subscribe-knappen, men kun hvis du har lyst. Jeg gider ikke have subscribers, som ikke følger det, jeg laver. Det giver ingen mening for mig. Like eller dislike, hvis du overhovedet har en mening efter godt et par minutter. Nu ved jeg ikke, hvor lang tid den her bliver. Efter nogle minutter. Og ellers så vil jeg igen bare sige tusind tak, fordi du gider at bruge din tid på mig, mens jeg står her i en skovåbning lignende sted i Valby. Overhovedet ikke i skoven, men der er træer. Tak fordi du giver din mening og dine tanker i kommentarfeltet. Tak, tak og tak. Jeg vil også skynde mig at slutte så random som jeg kan. Og derfor vil jeg sige, skutter. Kutter. Mutter. Og så går jeg langsomt ud her. Tag coolness. Og så går fra min kamera. Og skal ikke lide det. Jeg vil gerne kigge tilbage, for så jeg ikke nogen, der tager det. Og ved med at gå. Kigger desperat tilbage. Det er der stadig.